Er der et par enkelte vågne derude endnu? Godt nok. Jamen, I har ikke sagt noget i lang tid, så jeg blev lidt i tvivl. Overskriften på det her lille korte indlæg er Too Crazy for the Ward. Den har jeg fået af Jørgen, og jeg vil bare sige, at jeg tager det ikke personligt overhovedet. Udover det, så hedder jeg Stine, og jeg er reservelæge her på Rigshospitalet i hoveduddannelse. Og så er jeg postdoc tilknyttet Sjællands Universitetshospital i Køge. Det betyder, jeg laver den samme mængde forskning, som dengang jeg var PhD-studerende. Jeg får bare ikke nogen penge for det. Og alle, der har prøvet at skrive en PhD, ved, at det er 3 år, hvor man lærer at gøre et emne helt utroligt kompliceret, og få det til at se ud som om, at det bare er rigtig, rigtig svært. Så, nu kommer det til at handle om delirium. Er der nogen herinde, der synes, at delirium det er rigtig, rigtig nemt? Hvis der skulle sidde nogen og synes det, kan I så ikke lige gå ud og drikke kaffe i 10 minutter, mens jeg forklarer, hvorfor det er helt vildt svært. Super. Delirium det er en rigtig, rigtig hyppig tilstand, særligt på intensivafdelingen, hvor det er omkring 1/3 af patienterne, der oplever delirium under deres indlæggelse. Og udover det er en hyppig tilstand, så er det også en tilstand, der er forbundet med en rigtig dårlig prognose. De her patienter har længere indlæggelsestid, de ligger længere tid i respirator, og de dør mere, og de bliver udskrevet til plejehjem i stedet for hjem til deres eget hjem, og der er faktisk ikke rigtig noget som helst godt at sige om at blive ramt af delir under sin indlæggelse. Det er den ene ting af det. Det andet er, at delir kan se ud på forskellige måder. Når jeg siger delirium, så forestiller jeg mig, at I alle sammen har en patient inde i hovedet, som I sådan ligesom kan se for jeres indre blik. Det er sådan en, der flår i alle rør og slanger, og vil slås med sygeplejersken, og vil stå ud af sengen, og ikke vil sove, og alt sådan noget i den stil. Men udover at det kan være en patient, som er agiteret og aggressiv og vil flå i alting, så kan det altså også være en patient, som ligger fuldstændig stille og fredeligt i sengen og bare er martret af de værste og vemmeligste hallucinationer, man overhovedet kan forestille sig. Og det værste ved de her hallucinationer er sådan set ikke, at de er der, fordi det er, hvad det er. Det værste er, at de kan huske dem bagefter. Så den helt fuldstændig krystalklart huske, hvad det er, de har oplevet af grimme ting og sager. Vi kender alle sammen det der med at vågne fra et mareridt, grebet af rædsel, og det ligesom ikke vil forlade kroppen igen. Den her fornemmelse har de her stakkels patienter, mens de ligger i sengen, men de har det altså også bagefter. Så når jeg har været hjemme og besøgt nogle patienter i forbindelse med min forskning, så er det måske et år efter, de har været indlagt, og der har de stadig altså nogle virkelig grimme og grusomme fortællinger om, at vi havde alle sammen kattekostymer på og listet rundt og forsøgt at slå dem ihjel, og sengen blev hejst op, og de skulle stå op og sove al den tid, de var indlagt. Og, altså det er ting, man ikke har fantasi til at forestille sig, før man har hørt det. Så det er altså patienter, der har en virkelig dårlig prognose, og det er patienter, der har det rigtig, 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 rigtig skidt, mens de ligger der. Så. Derfor er det helt vildt kompliceret, og derfor skal vi snakke om det. Og en lille disclaimer. Jeg har lavet noget forskning, som handler om delir på intensivafdelingen, men hvis man nu slår sine folder andre steder, i traumacentre og præhospitalet eller ude på en almindelig sengeafdeling, så skal man ikke fortvivle, fordi der har patienterne sandelig også delir. Det er kun et spørgsmål om, at jo mere man leder efter det, jo mere finder man det, og vi leder rigtig meget efter det på intensivafdelingen. Så man kan nok tage 75% af det, jeg siger, og overføre det til en anden sætning end intensiv. Så hvis I sidder derude og er ikke intensivister, fred være med det. I skal nok lære noget alligevel. Så først og fremmest så er man nødt til at finde ud af, om patienten har delir. Er det nemt? Det er heller ikke nemt. Der er ingenting, der er nemt her. Så hvis man står på siden af patienten, og man tænker, han er orienteret i tid og sted, og jeg skriver VKO i journalen, så vil jeg bare lige udfordre jer på det synspunkt, fordi det er de ikke. Og det er de ikke, fordi jeg ved, at når man tester dem, så finder man ud af, at det, der foregår ned under overfladen, er overhovedet ikke det, man forestiller sig, der foregår. Så anbefalingen er, at man bruger et værktøj til opsporing af delir, som undersøger, om patienten har bevidsthedsforstyrrelser. Det har I alle sammen lige på det her tidspunkt af døgnet, I sidder og bliver lidt søvnige. Det er okay. Man skal også have opmærksomhedsforstyrrelser og muligvis også forstyrret tankeindhold, for at man har delir. Så I er ikke i farezonen endnu. Men hvis man leder efter det, så finder man det, og som sagt omkring 1/3 af patienterne. Det vi oplevede i en del af den forskning, vi har lavet, er, at når man har en patient, som egentlig ser sådan nogenlunde ud, som om han er med, og sygeplejerskerne siger ting som, han gider os bare ikke rigtigt i dag, så begynder alle mine delirmantænder at stå og dingle herude. Og når man så går ind og tester igennem, så viser det sig, at der ligger en patient, som er sådan egentlig fredelig og rolig, men plaget af grimme og grusomme hallucinationer og vrangforestillinger. Og det kan jo bare være meget rart, at der er nogen, der siger, ser du noget, der ikke er der? Og så siger de ja,
Og så kan man forklare dem, at det kan jeg sådan set godt forstå, det er ikke helt unormalt. Så på den måde, så er man nødt til lige at teste dem for at finde ud af, om de har delir. Og hvad gør vi så? Nu har vi konstateret et problem, så vil vi rigtig gerne behandle patienten. Er der nogen, der kan genkende det her molekyle? Come on, der må være nogen. Det er for dårligt. Der må være nogen af jer, der har haft biokemi på et eller andet tidspunkt i løbet af jeres uddannelse. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Halopædol. Se, der var en rigtig biokemiker imellem os. Yes, det her er selvfølgelig halopædol, og grunden til, at der er halopædol på det her slide, det er, at halopædol er det allerhyppigst anvendte præparat til delirium. Og det er sådan set både på intensiv og på sengeafdelinger og alle mulige andre mærkelige steder. Det er et antipsykotisk præparat, og det giver man selvfølgelig ud fra en eller anden fornemmelse af, at hvis man har vrangforestillinger og hallucinationer, så er man nok en lille smule psykotisk og skal have et eller andet af det der, som virker imod det. Og det her, det begynder at blive svært igen, ikke? Fordi virker det overhovedet på noget som helst? Det virker i hvert fald ikke på delir. Så hvis I giver patienten halopædol, og så holder de op med at være vilde og vanvittige og holder op med at flå i ting, så har I ligesom behandlet agitationen, og de lægger sig pænt ned og sover. Det betyder ikke, at de ikke har delirt noget under overfladen igen. Og det er jo deprimerende. Dybt deprimerende. Og jeg har ikke nogen magic bullets, hvor jeg kan sige, så skal I bare give det her i stedet for. Så er der nogen, der synes, olanzapin er bedre. Det er det ikke. Så er der nogen, der synes, benzodiazepin er bedre. Det er det heller ikke. Så er der nogen, der synes, at patienten skal ned på intensiv og lægges ned i 3 dage i en propofolrus, ligesom for at nulstille hjernen og slukke ned for det hele. Og så når vi vækker dem op igen, så har de meget bedre. Det er heller ikke rigtigt. Der er også nogen, der synes, de skal have ECT-behandling. Det dur heller ikke. Så i store træk har vi nu konstateret, at vi har en problemstilling. Der er rigtig mange patienter, der har den her problemstilling. Og indtil videre, så har jeg ikke sagt noget som helst, der trøster os, for vi kan overhovedet ikke gøre noget som helst ved det lige nu. Fred, vær med det. Vi går videre og ser, om vi bliver klogere. Hvad så med forebyggelse? Kan vi forebygge, at det sker? Det kan man måske godt. Der findes nogle prædiktionsmodeller, hvor man kigger på, hvilke risikofaktorer har patienten, og får de så delir. Kan vi så give dem et eller andet, som så kan forebygge, at de udvikler full-blown delir, hvis de har nogle risikofaktorer? Nej, det kan vi heller ikke. Så på den måde, så bliver det ikke bedre af det. Der er enkelte studier, der viser, at et af de sedativer, vi anvender på intensiv, som hedder dexmedetomidin, som er en alfa-2-agonist, måske nok kan give lidt bedre, altså lidt kortere varighed osv., men det er små og dårlige studier, og det er også et præparat med bivirkninger, hvis man nu bare har en risiko, så er der heller ikke nogen grund til at udsætte dem for, I kan godt se, hvor jeg kommer hen, ikke? Der er heller ikke rigtig meget at hente på den her konto. Hvis vi nu gerne vil vide, hvad det er for nogle patienter, og hvilke risikofaktorer det er, vi skal kigge efter, så er det sådan noget som alder og komorbiditet og graden af sygdom, altså sygdommens sværhedsgrad. Så sådan en lille gammel dame, som hende, der sidder her i kørestolen, som er kommet ind med en brækket hofte, hun har måske ligget derhjemme og fået lidt rhabdomyolyse, måske har hun lidt nyresvigt, hun har lidt komorbiditet, og hun har en medicinliste, som er cirka lige så lang som dødehavsrullerne. Det er en rigtig god patient, for hun skal i hvert fald nok få delir på et eller andet tidspunkt. Hvis hun så også er lidt kognitivt svækket hjemmefra, og måske har lidt begyndende demens, så er det nærmest helt sikkert, at hun får nogle problemer undervejs. Hvis nu man ikke kan gøre noget med medicin, hvad kan man så egentlig stille op med de her patienter? Hvorfor er det overhovedet interessant at beskæftige sig med? Jamen det er interessant, fordi de informationer, vi giver patienterne, de skal jo ligesom omsættes i et eller andet. Det er ikke for sjovt, at vi står og fortæller om resultatet af deres laboratomi, eller hvad søren vi nu har udsat dem for. Men hvis det er sådan, så de kun ligger og ser Halloween-kostymer, og folk der gerne vil slå dem ihjel, så kommer den information bare ikke rigtig videre. Og hvis man siger ting som, nu skal jeg lige hjælpe dig, der ligger en masse slanger i sengen, vi lige skal tage hensyn til, så fodrer man egentlig bare vrangforestillingerne. Så det man kan gøre ved patienten er, at man kan sikre dem et roligt og rart miljø, hvor der ikke er nogen forstyrrelser, og hvor der er lys om dagen, og mørke om natten, og aktivitet i dagtid, og ro i nattetid, og der er pårørende til stede, og der er ting omkring dem, de kan genkende. Og hvis I synes det her, det lyder som om det er meget langt væk fra intensiv eller bare en tilnærmelsesvis dansk hospitalsafdeling, så er det nok rigtigt nok. Så der er rigtig mange af de ting, vi gør, fordi vi er nødt til at hjælpe patienterne med et eller andet, som gør, at vi udsætter dem for en højere risiko for at få delir. Nå. Overskriften hedder jo too crazy for the ward. Og er patienterne too crazy for the ward? Skal de flyttes ned på intensiv? Nulstilles? Behandles? Nusses om? Et eller andet? Det synes jeg ikke rigtigt, der er noget af det, jeg har sagt indtil videre, der taler for.
Og det er heller ikke sådan, så hvis man ligger nede på intensiv, og vi er færdige med at behandle den der sepsis, og man har en lille smule delir, at man så ikke kan udskrives til afdelingen. Det kan man sådan set også godt. Der er rigtig uroligt og ubehageligt at være på intensiv, men jeg tror, det bliver en lille bitte smule bedre, når man kommer tilbage på den almindelige afdeling, hvor pårørende kan være mere til stede, og der er bare en anelse mere ro. Det kan godt være, at der er nogen, der vil udfordre mig på det synspunkt, men jeg tror, der er en lille smule mere ro. Så i store træk, nej, de er ikke too crazy for the ward. Hvis man har en meget agiteret patient, der vil flå i alting, kan det godt være en god idé at skaffe en fast vagt. Men ellers er der faktisk ikke rigtig noget, der gør, at en delirøs patient nødvendigvis skal ind på intensiv. Vi kan ikke gøre noget for dem alligevel. Jeg siger det, som det er. Pardon, men det er sådan, det er. Nå. Hvad har vi så lært? Vi har lært, at det er meget, meget svært og kompliceret at behandle de her patienter. Det er et rigtig hyppigt organsvigt. Der er sparsomme behandlingsmuligheder, og det eneste, man i store træk kan gøre for patienten, er at sikre dem et roligt og rart og venligt miljø, som jeg vil påstå, at vi ofte ikke har på intensiv. Og så skal man altså gå efter grundsygdommen. Når I får behandlet jeres sepsis og hoftefraktur og hvad ved jeg, så får I også behandlet patientens delirium.